Sanne, vi skulle lige snakke lidt sammen. Jeg kunne høre, da jeg kom ind til morgen, at Henrik han havde fundet dig nede på Kennedy-arkaden. Du havde sovet dernede i nat. Ja. Og hvad så? Jamen, hvad var det, der gjorde, at du følte, du nødt til at tage dernede og sove, frem for at blive her hos os? Og så? Det er bare Jonas, der sådan spasser, altså. Han fatter ingenting overhovedet. Jeg kan godt se på dig, at du bliver vred, når vi skal snakke om det. Ja. Og du følte, at altså, det jeg hørte dig sige, det er, at du følte, at du løste den situation bedst ved at komme lidt væk fra Jonas. Ja. Så kan han sgu da bare rende mig, så smutter jeg da bare. Hvad var der sket, hvis nu du ikke var smuttet? Så er der gået mok på ham, så ved jeg da ikke, hvad jeg har gjort. Altså. Så jeg kan høre, at du siger, at det var den bedste løsning, du synes, der var der. Ja. Ellers er der ødelagt det hele, altså. Hvis nu det skete en anden gang, at Jonas han var provokerende og irriterende over for dig, var der så noget, vi kunne gøre? Det er sgu ikke. Henrik og Mogens og jeg. Så ikke. For jeg hørte dig lidt sige, at du ikke føler, at vi har lyttet til dig. Mm. Er det rigtigt? Ja, I gør ikke en skid ved det. Så synes jeg, at vi skal lave en aftale. Jeg går selvfølgelig ned og snakker med Jonas også. Ja. Og så synes jeg, at vi måske kunne, hvis du synes, så kunne vi aftale, at næste gang du føler, at du gerne vil stikke af, så kommer du lige ind forbi og snakker med os først. Det kan jo enten være mig, hvis det er bedst. Det kan jo også være Mogens, hvis det er jo ham, der er din kontaktperson. Mm. Kunne det være en idé? Så gør jeg det. Det lyder rigtig godt. Ja.